Når vi har bolden, når dem løber, dem skal have bolden. Når de så har bolden, så er det kraftigt at lave en rigtig pres. Ja. Pres nu klogt. Pres klogt, drenge. En gang imellem er det presset lidt forkert, ikke også? Men ellers en fantastisk indsats, fantastisk indstilling. Vi vinder alle nærkampe. Vi er bedre spiller for spiller. Længere den ikke. Men lad os nu køre den hjem. Og lad os nu holde det her clean sheet. Vi laver en enkelt udskiftning. Grave, du kan få lige pause. Bang! Inden for højre kant. Højre kant. Ja, venstre. Grave, du får lige pause. Ja, venstre.